Hvem tager tid? Blending. Så skulle man nok. Nej, jeg synes, jeg var tage tid. Ja, skud. Det ser faktisk meget god ud, Så hælder vi det heroppe i. Og så er det store spørgsmål, hvad er det, vi skal bruge? Det, der løber igennem, eller det, der bliver siddende heroppe? Det, der sidder oppe. Det, der løber igennem. Hvad siger vejledningen? Det er et trickspørgsmål. Hvad siger vejledningen? Det er trickspørgsmål, er det? Det var det, der løber igennem. Ja, det er rigtigt. Der er nemlig en masse opløst DNA nu. Det vil ikke give nogen mening at blende det, hvis det ikke er det, der løber igennem. Det er sådan, kan man ikke altid argumentere. Men det er simpelthen fordi, vi ved, at DNA'et bliver opløst i vand. Og derfor så er det den vandige del af det. Det er det hernede. Det er det, vi skal bruge. Så fra nu af, så er det bare at bruge videoinstruktioner, og så prøve at lave de her grupper.